Så skal vi i gang med at SodaStream mælk af inspiration af en hvor gammel dreng? 13, 12, 11 eller? 11-årig dreng. Nu må vi lige se. Vi prøver med en blanding af minimælk og skummemælk. Så det var det, vi havde. For det var det, vi havde. Vi må prøve en gang her. Du må tage til et barn igen. Jeg tror, det bliver noget værre der. Okay, nu prøver vi. Ja. Nej. Nej, det ikke. Gå her. Nej, det skummer. Jamen, det er rigtigt, der bliver. Og nu er den der lidt. Nej, jeg synes, du kunne være rigtig godt til at skubbe ud. Nej. Nej. Ej, det så ud. Ej, det Nej. Nå, vi må lige gøre rent.